Igen en krise, skrigende på ny. De fede overskrifter begraver din lille tryghed i et skred af ord. Angola, Israel, Rhodesia, Biafra, Vietnam, Tjekkoslovakiet. Hver morgen hyler ulvene. Hver dag står nye spor i sne og støv. Hver time bliver flænset op af bajonetter, sprængt af håndgranater podet med ny galskab. Hver stund er hævnens stund. Hvert øjeblik står unge mænd med front mod unge mænd og krænker det, de hævder at forsvare. Hvert kort sekund bliver muligheder spildt og 1000 muligheder ofret for en mulighedsforfængende drøm, forløst i blod og klædt i blod på ny. En gud korsfæstet af en anden gud, en konge dræbt af mænd med kongendrømme, et folk forført af folkevalgte mænd, en vildført af tyranner, en fornedret af sejrens sødme, et af nederlaget, og at alle altid svigtet og bedraget, i dette øjeblik, i denne stund, på dette sted, just nu og netop her bliver alting tilintetgjort og alting skabt. For du er den, der har det i din hånd at vende billedet. Ja, du er den, hvis hånd skal nægte og bedrage livet, det liv, som her og nu er livet værd. Regnens dråber danser på min hud. Fine trin, hver eneste dråbe kan, og som ingen anden nogensinde ville kunne efterligne. Regnens dråber gør mig tryg, mens de løber ned ad min rode. Deres ræs minder mig om, hvor godt jeg har det. Regnens dråber holder mig tilbage, når jeg træder ud og ikke kan se. Deres modstand gør mig forsinket. Regnens dråber er mit held, når jeg træder udenfor imod noget, jeg ikke gider. Deres modstand er min hjælp. Regnens dråber er nøglen til min hjernes maskineri. De åbner fantasien, følelserne og teorierne.